Vil du lige fortælle her, hvad du var mest farvet over, hvad du var blevet spurgt efter? De spurgte mig efter, hvis jeg fik hjertestop, om de faktisk rent ud sagt skulle genopleve mig. Så sagde jeg, selvfølgelig skal jeg genopleve mig. Jeg er da lige blevet gift, så jeg skal da genopleves. Det er da klart, jeg vil da hjem igen. Skal få det positive frem. Du er for heldig, men du ikke kan tisse. På et tidspunkt, så vil jeg få rigtig mange dårlige dage. Det var da lige godt fanden. Jeg skal faktisk dø af det her. Det negative, det kan altid komme på et senere tidspunkt. Lige nu er det så godt, som det kan være. Men jeg glæder mig bare til, at jeg skal hjem en tur nu. Man skal ikke altid vente for længe. Så vi skal lige til at være stærk. En gang til. Jeg vil ikke give op. Hvis han får hjertestop, så bliver han ikke genoplevet. Jeg vil kæmpe til det sidste. Du har selv sagt, jeg må ikke give op. Jamen altså, det er jo en god dag, en glædens dag. Jeg står og skal giftes her om et par timer, så skal jeg gerne stå i kirken. Det er vores dag, det er min Arnes dag. Vi vil gerne gå op af alderet sammen. Og det er meget vigtigt, at vi når det, mens Arne stadig kan gå. Altså, lige nu, da jeg ligger inde i dialysemaskinen, som får renset mit blod, jeg har ingen nyere funktion. Og så til lige med her i december måned, der fik jeg konstateret kræft i leveren og i lymferne og i lungeren. Og det kan ikke opereres væk, har jeg fået at vide. Og så blev jeg enig om, nej, vi skal ikke vente med at finde vores drømme. Vi tager dem her nu lige så hurtigt, vi kan. Han har altid været der for mig. Han har altid været den stærkeste person i mit liv. Og altid den, jeg har fundet styrke i alle de år forinden. Og især efter han blev syg. Hvor han så har kæmpet sig tilbage mere end én gang. Så havde jeg ikke haft Vanja, så tror jeg næsten ikke, jeg er værd her i dag. Hun er min styrke. Altså i hele mit sygdomsforløb. Hun har altid stået bag ved mig og skældt mig lidt ud, hvis det er, man har haft en dårlig dag. Og siger, du skal ikke give op, nu skal du komme i gang. Han er en af de stærkeste personer, jeg kender. Den måde, han står op på, den måde, han ser verden på. Jeg beundrer ham virkelig. Uanset hvor syg han er dagen før, så står han op næste dag, så siger han, puh her, i dag tror jeg bliver en god dag. Vi ved, at kraften vil vinde den her gang, men vi vil gå og selv bestemme, hvordan vi vil leve vores liv indtil da. Han har lovet, at han vil kæmpe det, han kan. Det kommer an på, når man får sådan en udmelding, som jeg har fået, det er at have nogle minder, have nogle gode minder. Og sådan en dag som i dag, det er noget, vi kommer til at kan tænke tilbage på og smile og være glad. Nu er det søndag den 21. og jeg skal fjerne min kemopumpe, som jeg har her i. Det må ikke komme almindelig husholdningsaffald. Ja. Ikke fingre. Det er mors handske, der skal imod der. Du kan bare sådan der. Så bare tryk listen. Det er fint tempo, det der. Det er fint. Så skyller det igennem hele vejen ind. Slangen den går herfra og ned i det første hjertekammer, tror jeg det er, så går slangen den man i, så man kan få renset ned, så ikke det klotter til næste gang. Mm. Og det var det. Hvordan vi tog med hinanden, det er en historie, der har skiftet meget gennem årene. Jeg var meget ung. Jeg var 16, da mit Arne, han var 27. Og det var til sådan noget gadefest, et eller andet i hirtals. Byfest, ja. Byfest. Hvor der har været mandestrip og damestrip. Og der gik vi så ind, altså bogstaveligt talt gik ind i hinanden første gang.
Jeg har brug for det plads der. Kan du hente en saks, Jonathan? Jeg kan ikke komme til. Jeg kan ikke se det. Jeg tror, vi har en løs problem med Jonathan. Ja. Jeg ryster så. Jeg har taget det med ro. Se, hvor roligt det er, så er det. Vi blev pænt hurtige forældre. Det var ikke helt planlagt. Jeg var 19, jeg blev grebet med vores den første. Vores forhold har præget meget, da du har altid arbejdet rigtig meget, ja. Og været rigtig meget stadigvæk hjemmefra. Ja. Jeg var på en fiskefabrik og arbejdede, og så da jeg lærte vand, jeg kendte, så spurgte hans far efter, vil du ikke prøve med ud og fisk? Han var skibet på et af notskivene nede i Irsals. Jeg har altid forsvoret, jeg skulle aldrig nu sådan have en sømand, så lavede min far ham om til en. Så det var jo, der var mange havdage. Der var ikke ret meget, du var hjemme. Og det er også noget, man tænker rigtig meget tilbage på nu her, fordi det vi tænkte dengang, det er, vi når nok. Det der med ferier og lange rejser og sådan noget, det kommer, vi skal bare lige, og vi købte huset, vi fik barn nummer 3. Og så har årene bare gået, og dagen har taget hinanden. Vi har også snakket om, vi skulle giftes, det skulle vi også bare lige finde tid til. Ja. Det er da noget af en nødvendig sætter lige med. Men så er den i hvert fald afmonteret, sådan en kemopump. Det er jo de 46 timer. Ej, jeg ryster. Jeg er også første gang, der gjorde uden hjælp. Det var bare det, vi ville vise. Kan du holde til den her bakke? Ja. Det skal bare ikke gå så hurtigt op, ja. Hvad er det, der vi snakkede om? Med? Da vi lå i soveværelse mandags, hvor du blev lidt ked af det. Jeg vil ikke i en kiste, er det ikke? Det vil jeg ikke. Kan man slå smut? Prøv. Skal vi have lidt vand længere ind, så tror jeg kan. Der tror der er for mig i vind. Åh, det er kun 3. Kun 3. Nej, det jeg vil, det er at bare... Når det kommer dertil, så vil det brændes. Og hvad vi gør bagefter, det må vi have en snak med dig og børnene om. Jeg træder lige her. Du har heldigvis støvler på, hva'? Du er lidt bedre stille. Jo, det var 14, jeg blev syg, ja. Jeg er sådan lidt dårlig med at se, og når jeg tænkte, jeg skulle nok få en øjenbetændelse. Så nede i vejen læge der i slutningen af februar, må det være. Hun kigger på mig, jeg fik en øjendrop, hun tog mit blodtryk. Ja, det er blodtryk, det er lidt højt, men det ser jo på, når du kommer hjem igen. Jamen, det var fint nok, så jeg fik en øjendrop, og jeg tog sted til England. Og så fik jeg det dårligere og dårligere derovre, hvor vi vaklede en gang. Han gav mig nogle flere øjendropper, og så kom jeg til vaklede en ugen efter. Det var så lige inden, jeg skulle have været hjemme. Men så blev jeg indlagt derovre. På sygen sagde, han tog en blodprøve af mig, jamen, de nyrer, de virker ikke. Men jeg tænkte, hvad er det, du siger? Jamen, de nyrer, de virker ikke. Der er en smutsten. Den er faktisk god, den her, Vanja. Den fik tre. Jeg tror, vinden den tog den. Vi finder så ud af, at den øjenbetændelse er gået og døjet med de sidste 3 uger. Det er fordi, at hans krop har været så forgiftet og været så fyldt op med væske, at det er fordi, jeg har så meget væske i øjnene, så meget tryk på øjnene, at han egentlig ikke kunne se noget. Men så ringer din chef til mig og siger, Vanja, du er nødt til at komme herover. Jeg skal nok sørge for, at du kommer herover. Bare kom herover, fordi det er ikke godt. Det er i hvert fald slet ikke godt. Jeg kommer så ind på sygehuset, og du ligger stadigvæk der. Ja. Og bliver dårligere. Ja, men jeg kan bare huske, men det er sådan små ting, man sidder og kigger på dig. Man kan se en regnbue uden for vinduet, og du kan ikke engang se vinduet. Jeg kunne bare se, at han forsvandt bare mere for hver dag. Jeg tror, da du var oppe på 3. uge, der kunne han ikke stå på benene mere. Du var vred på mig. Ja. Du var rigtig vred på mig, fordi jeg sagde ordret, rejs dig op for helvede. Gør det for min skyld eller for børnenes skyld, fordi vi kan ikke... Hvis du gør det, så går jeg fra dig. Jeg kan ikke det her. Du skal op og stå, du skal rejse dig. Og du græd. Jeg vil ikke, og jeg var fandme bare ondt. Altså, jeg vil have ondt.
Jamen, du mente, jeg ville da ondt. Jamen, jeg har også ondt. En uges tid efter det, så blev du mere og mere klar i hovedet, jo mere jeg fik dialyse. Så klar, som du kunne være. De får alle giftstoffer, flere og flere giftstoffer ud, så du bliver mere og mere klar. For til sidst, så kunne jeg også begynde at se jo. Det kunne jeg jo ikke i starten, jeg kunne bare lige se lige... Jeg tror, du har været indlagt i halvanden måned, hvor du siger, ej, Vanja, har du set udsigten? Og det er sådan lidt, ja, jeg har faktisk kigget på den hver dag. Hver eneste dag. Vi bliver ved med at få ved, at de skal bare. Indtil den 18. juni, der kommer en læge ind, hvor han så siger, nu har vi bare gjort alt, og de nyrer er helt væk. Der er ingen funktion overhovedet, og vi får dem egentlig aldrig til at virke igen. Og sådan er det. Ej, det er en dejlig gåtur, det her. I fredags, der åbnede jeg min sundhed, og vi læste røntgenbilleren, hvad scanneren, hvad den viste og noget. Ja, vi læste. Ja, du læste. Jeg læste. Vi havde aftalt. Du skulle ikke læse noget derinde. Og så viste det til dig. Det er dumt at gøre det. Der står beskrevet, hvad evig eneste svulstknud han har i kroppen. Og de er alle sammen vokset. Og så kommer vi ind til Arnes onkolog. Du bliver berørt, da du siger det der, du har læst det, og du ved godt, hvad han vil sige. Det var ikke noget dårligt. Det var ikke dårligt. Ja, alt kraften var blevet større, men fra de billeder blev taget til nu, var der gået en hel måned fra de billeder blev taget, inden Arne startede hans kemo. Så det viser sig som om, at kraften egentlig... er blevet bremset. Pikket, og den lille bremser den, og faktisk lille hop ned. Ja. Der vil ikke gå ned, men det du gør nu med kemoterapi... Det hjælper. Det hjælper. Det virker i hvert fald. Man ved jo, det er skidt. Ja. Men det er jo ikke nu. Nej. Det er ikke nu. Lige nu er det så godt, som det kan være. Efter omstændigheder. Du siger bare til, at du skal holde en pause. Nå ja, jamen, det tror jeg, det går. Stille og roligt. Okay. Jeg bliver træt uanset hvad. Det kan jeg høre. Du har selv sagt, at jeg må ikke give op. Gør du? Yes. Det var da lige godt fandens. Åh, døde du. Det er da en dårligst omgang, jeg nogensinde har haft. Jeg blev transplanteret i 15 med min søsters nyre. Og det gik heller ikke helt godt, for de første 2-3 dage gik det okay. Og så gik det bare ned ad bakke. Og meningen var jo, den skal væk. 2 måneders rekurering, og så kan han komme på listen og få ny nyre. Det fik han gjort i september. Ja. I 17. Men mens du var dernede, så ringer de så fra Frederikshavn, at de har egentlig fundet blod i hans afføring. At de gerne ville tjekke ham. Jeg sad ved siden og holdt dig i hånden, og du fik sat sådan kamera op, og han kigger igennem tarmsystemet, og det hele er lysrød, som skal være. Så lige pludselig kommer han til noget, der er meget sort og lilla. Og jeg skal huske, at jeg spørger, hvad er det? Så siger han, det skal ikke være der. Og så går der 14 dage, hvor man så får svar på, at det var kræft. Hvis ikke jeg får udkort nu, så bliver jeg sgu ked af. Men operationen gik godt, og... Der er ingen stomi eller noget som helst. Og du har ingen smerter. Og vi endte faktisk med at stikke af fra sygehuset. Vi skulle bare hjemme kl. 10 om aftenen og holde jul. Ja. Som du sagde, det var næsten ikke værd at være med tandlægen. Den første operation. Nej. Det var ind og ud, et indgreb og ud igen, og uden smerte, uden noget som helst. Og her er du faktisk rigtig godt. Ja. Og vi troede, det var det. Vi har taget sygekort fra dig. Ja, ja, det har jeg ikke længere. Det har du spillet for meget på i alt for mange år. Ja. Hvad er du? Jeg er ikke kommet ud nu. Du får ikke ekstra rettighed, for du er syg. Du bliver ikke fritaget. Nej. Og du får ikke medynk. Ikke særlig ofte i hvert fald. Nej. Så skal der jo noget rave og hvis du vil vinde i spil, så skal du bare blive bedre. Ja. Jeg kan ikke forstå, at jeg bliver med så dårlige taber. Jeg burde efterhånden være vant til det. Nu håber jeg.
Okay. Jeg tror, jeg smider korten igen. Simpelthen utroligt, det er. Jeg har aldrig, aldrig nogensinde fået så dårligt kort før. Okay, jeg synes faktisk, det er sjovt, det her. Skal jeg få bare sådan på? Ja. Trøtterne. Ja. Så skal han til igen. Ja. Og nu har jeg jo ikke knaphul mere. Nu skal jeg stikke mig selv nye steder hver gang. Der er faktisk mange prikker på armen her. Fra jeg blev opereret for kræft, så skal du være kræftfri i 3 år. Og det var så det, vi arbejdede os frem til sidste år med at gøre klar til mulig transplantation og noget. Det var jo til transplantationskontrollen. Arne var til her i december. Du skulle bare lige have... Lige scanne mig ved lever og... Scanne din lever og så røntgenbillede thorax. Ja, ja. Og så kan jeg huske, du kommer hjem, hvor hun har sagt, om du har en deform lever. Der kommer blod i, og der kommer jeg igennem årene, og så skal jeg lige rette op. Og der kommer til et klot klump, hvis det tager for lang tid. Så kan jeg bare saltvand ind, og det mærkes fint, og alt blodet forsvinder fra slangen. Så er den god. Så den 9. der skulle du til kontrol på nyafdelingen. Hvor det blev ringet til mig om morgenen. Kan du ikke lige tage Vanja med? Jamen det kan jeg da sagt. Vanja plejer tit og ofte med, når jeg tager samtaler, fordi det fiser bare lige igennem mig. Det er ikke alting, man hører. Så du fejler der... ikke ret meget, når du har været alene selv. Nej, ja, alt er godt. Så har du i hvert fald rigtig godt. Ja. Og så fortalte de mig så, at det var sgu ikke... Der var noget nede ved min lever, det skulle i hvert fald ikke være. Og hun kunne ikke lige sige, hvad det var. Men alle undersøgelser til transplantation, de blev i hvert fald stoppet. Du kan se, blodet det kører hele vejen op i maskinen her. Og så hen til det, der er min nyre nu. Det her, det er min nyre. Det er den, der renser blodet for mig. Det er den her. Jeg kan huske, vi kom hjem om aftenen, og så var jo det der filmen, den knækkede. Og jeg kan bare huske, du sad her og græd og tænkte, for filen, nu har jeg ventet lidt 3 år for at blive transplanteret. Nu skal jeg ind, nu skal jeg opereres igen, og nu skal jeg vente 3 år mere. Nu skal jeg have 3 år mere i dialysen. Ja. Og det var du. Det var vi pænt nedover, alle sammen. Så var den ene, vi var til samtale ude på. Så lægen han kommer ind, og han kigger ned i jorden. Sygeplejersken kommer ind, og hun kigger ned i jorden. Tænkte, ja, skulle der noget afrustning galt der? Hun lægger bare lige hænderne sammen sådan her på briksen. Og det første, han siger, det er ikke godt, det her. Du har kræft i, sådan ikke kræft, jeg har kræft i leveren, og i lymferen, og i lungeren. Så der var intet at gøre. De kunne ikke gøre noget for dig, og du ville dø, og du må også... Og sådan som dine billeder så ud, så burde du ikke kunne stå op, siger han så. Og jeg kan huske, du siger det der, jamen jeg kan ikke have kraft over alt. Så kan man ikke her i 5 timer. Læg ned og se en film, gør et eller andet, hvad man nu har lyst til. Det er svært at komme nogle steder, som er skarp blod i armen. Så det er bare at lægge sig op i sengen og lægge sig godt til rette. Du er i hvert fald heldig, men du ikke kan tisse. Det, man tror, man har det hele liv til, det bliver lige hurtigt kortet ned. Man skal i hvert fald nyde det, mens man har muligheden for det. Det er meget, meget vigtigt. Vi har jo startet et meget naivt liv og troet. Der er masser af tid. Der er masser af tid og en stor fremtid. Men man lærer jo, så længe man lever. Og det, vi i hvert fald har lært, det er... Man skal ikke altid vente for længe. Nej, og man skal være i nuet. Ja. Så er vi vej op for at gå med alpakaer herude i Dronninglund. Hele familien og venneparer med. Så nu kan vi lige komme hen og se, hvordan dyrene lige ser ud. Var det ikke en flot prik? Åh, det var det faktisk. Han sviner lidt, men det gør ikke noget. Fuglene de kvider i baggrunden. Rigtig, rigtig hyggeligt. Hvad synes du om turen? Den er meget sjov. Fantastisk tur. Afslappende. Det er skønt, det er.
man skal få det positive frem. Det negative, det kan altid komme på et senere tidspunkt, hvis det er det. For jeg ved også, på et tidspunkt, så vil jeg få rigtig, rigtig mange dårlige dage med det, jeg fejler. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Det har man jo set og hørt fra mange andre. Jeg håber bare, at det er langt frem i fremtiden, men altså, man ved ikke. Jeg synes, det går lidt stærkt. Ja, synes du også, det går stærkt? Ja, Marco kan godt lide at snakke. Skal vi lige gå ned og finde Arne? Ja. Skal vi ned og have mad? Ja. Så vi får gå en dejlig lang tur med at pakke her. Det er virkelig, virkelig sjovt. Afstressende. Når man har det som mig, man lever i en krop, der ikke har det så godt, så er det samtidig svært at holde humøret op. Men der må man gøre så godt man kan. Lige pludselig der, så er man her ikke længere. Det gør ondt at tænke på, og når man har set sine børn, de bliver færdige studenter eller på universitetet, eller hvad andre ting, de skal. Men det er også derfor, jeg har lov at vende jer børn, at jeg vil kæmpe til det sidste, fordi det er jo... Jeg skal ikke bare sætte mig ind for at give op. Det er livet sgu for kort til at give op. Nogle, de tager sgu mange ting for givet. Det skal man ikke. Lige pludselig, så... Så er vi her igen. Arne har en infektion i kroppen, og bliver lige indlagt nu her på kræftafdelingen. Arne er træt, Arne sover bare. Sygehus, det var lagt herude i, jeg tror det er 8-9 dage, jeg har ikke styr på. Det første i går i dag, jeg er ved mig selv. Så kigger man lige her. Aftensmad, kyllingfrikadeller med spinat, kartofler, tomatsauce og broccoli, kvark dessert med hindbær. Så bliver det ikke meget bedre, det må man sige. Sådan er det. Så jeg håber, de finder ud af at kan få mine tal rettet ind, så man kan få det bedre, for det her, det er sgu ikke, det er alt for hårdt at holde til. Så. Vi er inde på Aalborg sygehus, og min lille søster og mig, vi stjæler ham. Ja, kør en lille tur, jeg kan få lidt frisk luft. Ja. Men det ser jeg frem til. Han blev brædet i gallen, og så får han lavet stent. Og så har han fået betændelse i binjørene på grund af operationen. Og det tager sin tid. Der er så masser af væske til, og masser af IV, og masser af dialyse. Og masser af mad gennem blodårene, og i dag nu stikker vi sgu af på sygehuset for at se solen. Så.
Hej. Hej. Skal ud og se, hvad I laver. Ja. Så velkommen til. Nu er jeg nede på 83,6. Du kunne godt få 10 af mig. Det ville jeg også gerne have. Men det ville jeg også gerne have 10 af Flemming. Ja, det er godt. Har lige fået mad gennem blodet, og så dialysen. Og så tænkte jeg, nej, jeg henter en kørestol, og så stikker vi af. Overfylder vi ham lige. Ja, så siger han selv, kan vi prøve at køre sommerhuset? Det er mig, at køleskabet ikke er der. Vi skal tage mange små ting, og så nyde hver dag. Det er vigtigt, og det er det, jeg tror, at der er mange folk, der glemmer. Ja. Jeg skulle bare sætte mig ind i bilen. Man skal ikke tage alting for givet, fordi lige pludselig... Det er godt at se, hvad I laver. Ja, ja. Vi drikker altså ikke ud lige en ting. Men hold kæft, men hvad træder sådan en køretur? Jeg har en pris, man skal betale. Men jeg så også en pris, man har lyst til at betale. Fordi at... Det er det, der giver noget. Og husk, nu har man ude og se køkkenet og glæder sig til at komme ud og prøve det i sommer måske, hvor det er helt færdigt. Så det er dejligt. Har far været vågen? Ja, lidt. Har han fået noget at vide? Nej. Nej, ja. Okay. Er du forkvalmet? Nej, jeg er bare... Træt. Du kan bare lukke øjnene. Jeg er rigtig træt. Jeg vil gerne have lavet en masse andet lige nu. Jeg vil gerne have kørt en tur. Gå over til Peter for en kop kaffe. Du kommer i gang med antibiotikaen. Ja. Så jeg skal den hjælpe. Så skulle den hjælpe, og så skal vi have dig hjem. Ja. Nu ringer min datter. Hej, skat. Hej. Mener det? Han kommer måske hjem i morgen, ja. De har fundet ud af, hvad der er for en infektion far har. Så nu kan de behandle den. Det, han har fået indtil videre, har ikke virket på den. Så nu starter på noget, der virker. Okay, det giver ikke længere tid, hvad er det? Det giver ikke længere tid, men det vil give bedre tid. Altså, far får det bedre. Så vi skal lige til at være stærk. En gang til. Og vi skal være klar til at have ham hjemme, ikke også? Vi skulle være på luftballonstur herinde i lørdags. Det var faktisk vores bryllupsgave for vores børn. I starten af ugen siger Arne, at jeg tror, jeg var aflyst den. At det kunne være, at vi skulle til at lave turen på en anden måde. At vi skulle købe to billetter mere. Så det bliver mig og børnene. Og han så kommer med på en anden måde. Med op. Det vi fik at vide i mandags, det er jo, at Arnes skalle bliver helt blokeret med det stads, og over halvdelen af eleverne er så medtaget, de kan ikke gøre mere. Så lige nu, der vil kraften bare overtage Arnes krop. Og Arne vil blive mere og mere træt, og han vil blive mere og mere gul. Og til sidst vil han sove ind. Så det bliver rigtig dejligt, at vi bare kan komme hjem. Jeg ved.
jeg er øm i min krop. De er ikke rigtig smertestillende mig ordentligt endnu. Det er det, de prøver på. Men jeg glæder mig bare til, at jeg skal hjem en tur nu. Så. De er her også nu. Nej, jeg kan ikke rigtig. Jo, så ski. Ja, for jeg ved. Ja, jeg skal begynde at sidde og kigge. Føler det er som en på for ny. Sådan der. Det er helt vildt. Godt, det var godt. Jamen tak. Så, tak så kører vi. God tur. Det er skræmmende, fordi det sidste, de sagde til mig her, det er, at Arne han har fået sådan sad med. At hvis han får hjertestop i ambulancen, så bliver han ikke genoplevet. Men nu er det også. Vi skal nok klare den. Jeg tror, jeg når det for ham. Det er faktisk helt vildt fedt. Hej. Hej. Jeg har... Jeg smider noget på køen her. Ja, jeg har noget, ja. Og dansk vand. Jamen, jeg skal lige se, om jeg når ham. Han kommer nu. Er han okay? Ja, ja. Det er fordi, ja, ja, ja. Så kan smutte jeg nemlig på apoteket og hente hans medicin. Ja. Hej, skat. Jeg smutter på apoteket. Sådan. Du bare lad os hisse koldt vand fra hænden, sagde Steffi. Og I skal holde vand fra hænden. Skal jeg vende bordet der foran dig igen? Jeg kan ikke lige overskue, hvordan jeg gør det her. Kan du godt hjælpe til? Jeg har lidt ondt i maven, for jeg kan godt mærke, det er godt nok uoverskueligt, det jeg kom hjem til. Det er vildt. Jeg har nu 3 bæreposer med medicin, jeg skal til at sortere op i dynger, hvad hører til hvad, hvad hører til hvor. Plus, at jeg skal til at finde ud af, hvad der hører til Arnes dialyse. Det plejer Arne selv at sørge for. Jeg er glad for, at han er hjemme. For hans skyld og for børnenes skyld. Og for min skyld. Men jeg er også bange. Jeg ville lyve, hvis jeg ikke var bange. Så. En dag ad gangen. Er du klar? Ja, kom nu. Kan du se den farve i hænderne, den er blevet pænere?
Så han har været meget kullet, og i går kunne han slet ikke finde ud af at samle dialysen. I dag er han for træt til at samle den, men han kan godt finde ud af den. At jeg så fumler, så er det godt, at han er klar til at fortælle mig, at jeg gør noget forkert. Det kan være, det hjælper. Ja, hvad skal I? Anna, du har ikke tilhat på den anden side. Du... Hvad siger du nu? Du tændte den. Ja, du har tændt nu. Du har kun sat den ene til. Ja, vi skal kun sætte den ene til. Der skal den anden ikke hertil? Jo, måske. Men du har du husket, har du husket. Jeg kan ikke prøve. Ja. Kan huske. Nej. Nej. Du stopper. Ja. Jeg kører på min pumpe lige nu. Jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Nej. Jeg kan heller ikke huske, når sidste kokken gør så opfyldt, så det er også fint. Altså, jeg kan bare nævne, jeg kunne ikke finde ud af at koge kartofler, for jeg har set, det blev gjort. Vi prøver på at holde Steffen i sig. Steffen ville så gerne have haft hans far at give hende huen på, når hun blev student. Juli? Er ikke Juli? Sasha? Juni? Juni? Ja, det er næste måned. Og vi har huen og det hele hjemme og gjort den klar. Og så var det vi... Vi blev enige om i går, at vi gør så meget, vi kan nå her i weekenden, og nu kommer, tror jeg. Hej! Kan du trække imod? Jeg ser godt ud over det hele. Hvad? Jeg ser godt ud over det hele. Skal bare sætte ham her, eller? Nu bare lige vende ham om, så kan jeg se, at Steffen kommer i stuen. Hun har ikke set noget. Jeg vil bare lade ham stå her, tror jeg. Det ser flot ud. Ja, ikke også? Jo, det ser rigtig godt ud. Nej, ikke. Hey, surprise! Kan du godt komme op og stå? Nej, det er okay. Jeg kan ikke rigtig komme op og stå. Jeg er ikke bare sådan her stille og roligt. Jeg har et rigtig dejligt stort hoved, heldigvis. Jeg tror også, den sidder helt lige på nu. Tillykke, skat. Hold da fast, mand, med kage. Den er lige kommet. Så har jeg noget sop at bestå. Var det ikke fint, det her, Arne? Jo, det var det. Skål. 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 Og snart lidt tillykke. Nej, det var ikke bedre. Arne, vil du ind i sengen, inden vi skal spise? Eller? Ja, det tror jeg, ja. Jeg kan godt mærke, at det trækker lidt hurtigt. Mm-hmm. Vil du ikke bare sidde her, så vi kan vente om, eller hvad? Hvad? Du kan bare rulle rundt, hvis det er. Jeg ruller bare rundt. Skal vi ikke gøre det? Ja, det er det, vi vil. Holder du der?
Du kan bare se sådan der, som det er. Jeg har ikke engang energi til at sidde ude i, på en stol i 5 minutter, så skal jeg ind og ligge. Det er jo ikke. Det er fandme ikke et liv. Min dialyse, som jeg har kørt i så lang tid, den er jeg stoppet med. Jeg ved ikke, hvad det vil have at sige for mig. Rent fysisk lige her nu, det kan jeg ikke svare på. Om det er 2, 3, 4, 5, 6, 7, det er, jeg ved det ikke endnu. Men jeg ved bare, jeg kan ikke stå op og koble mig til og koble mig fra, som jeg kunne i alle de andre år med lethed. Det kan jeg ikke mere. Jeg har klaret mig selv hele mit liv, og det vil jeg gerne stadigvæk. Jeg vil gerne have den anstændighed tilbage i, at man skal også kan sige stop, når det er stop, på en ordentlig måde. Men Arne, han besluttede sig i går for, at han ville gerne tage en alvorlig snak med os alle sammen. Det var en svær, hård snak. For uanset, hvordan man vender og drejer det, så føler man, at man svigter nogen. Okay. Selvom man i tog egentlig ikke gør det, det er bare det, den følelse, man har. Jamen, nu giver jeg op. Jeg har altid lovet, jeg vil ikke give op. Men når man kommer til et punkt, hvor ikke man kan mere. Hvad pokker gør man så? Hvordan skal man kan være der for tre børn og en kone? Og sige, ved du hvad, nu skal jeg nok ordne det hele her. Det kan man ikke. Det kan ikke lade sig gøre. Men til allersidst, der var han vågen. Jeg kigger på ham. Jeg kigger ham i øjnene, og jeg siger til ham det der. Vi udsagde hele tiden. Er det okay? Og han må gerne. Ja. Og så siger jeg også, at du vil, men jeg elsker dig, og børnene er her. Så tager han selvom han var bevidstløs i det sidste døgn, så tager han og vender hovedet og kigger alle tre øjne for Sasha, Stephanie og så Jonathan. Og puster ud lige så stille. Ja. Og trækker ikke vejret igen. Ja. Så han var faktisk med til det allersidste. Ja. Som vi snakker om før, minder de er vigtige og gode oplevelser. Minder og gode oplevelser, dem skal man have. Og så være her og nu. Ja. Ja, bare være her. Det er bare det vigtige. Bare være her, lige nu. Og så husk, at det skal for hinanden. Ja. Det er vi så altid gode til. Ja.